konkret i den her uge, der har I udsendt en pressemeddelelse om, at Bo ikke længere er guitarist i Mew. Hvad er der sket? Der må vi desværre referere tilbage til den pressemeddelelse. Vi har ikke rigtig yderligere kommentarer omkring det. På nuværende tidspunkt har vi valgt at gå hver til sig, for the time being. Og vi kan ikke rigtig sige mere om det lige nu. Desværre. Det er ikke for at være irriterende, men det kan vi faktisk ikke. Jeg er en musikjournalist, så det optager mig. Jeg spørger jo, fordi at det er det, vi snakker om på en eller anden måde. At der er mange spørgsmål med den nye plade, men det her, det er jo det, hvis man godt kan lide jer. At I er de der fire personer, som vi har kendt i mange, mange år, og kendt jeres musik. Og nu er der uro i den der firkant igen. Og det er jo interessant, altså. Ja, det kan jeg godt forstå, det er. Men det er simpelthen for tidligt for os at snakke om det, desværre. Vi har jo prøvet at være en trio før, da Johan gik ud, og har spillet mange år uden ham, og vi har spillet nogle shows nu som tre, og det er gået fint, og ja, vi kan ikke rigtig sige mere om det, jeg er ked af det, men det er for tidligt at snakke om det. Det er også en privat sag. I aften skal I jo spille, hvad man kan kalde sådan den store kronen på værket, koncerten på Orange, som fans har glædet sig til, og der er en ny plade. Hvordan bliver det så at stå derop som kun tre medlemmer? Der er vi i en gråzone. Jeg glæder mig til at spille nogle nye sange på en stor scene. Jeg glæder mig til at spille. Det er jo Roskilde, det er jo sådan hjemmebane i stor stil. Personligt for mig bliver det en stor oplevelse. Jeg var ikke med i 12, da de andre spillede den. Så det er da en lille drengedrøm, som går i opfyldelse for mig. Og hvad så med den der intro til Comforting Sounds, hvor Bo han plejer at stå i lyskejlen, som er en Mew klassiker? Vi kan simpelthen ikke snakke om det. Der er jo en anden, som spiller guitar. Har I tænkt jer at sige noget om det i aften på scenen? Det er på festival, som at være dig selv.